Jamen, endnu en gang tak for velkomsten. Det er dejligt at kunne have endnu en aften sammen med jer, hvor vi kan komme lidt videre med Kristus i det gamle testamente. Og hvis vi så lige hurtigt skal runde, hvad vi var inde på i går, også sådan, at jeg som ikke var her i går, sådan lige har en fornemmelse af, hvor vi er henne, jamen, så kigger vi på nogle profetier fra de fem Mosebøger. Og der var en op til mig i går, der sagde, at jeg vidste ikke, at få alle sammen med. Og det er også rigtigt nok. Det gør jeg heller ikke i aften. Det er sådan, at der er rigtig, rigtig meget at komme efter. Det her, det bliver bare sådan et lille udpluk. I går kiggede vi på... hvis jeg kan få den her til at virke. Vi kiggede på en profeti fra 1. Mosebog kapitel 3, som handlede om en søn ud af Adam og Evas slægt, der skulle knuse slangens hoved, den slange, der fristede Eva og Adam til at gøre oprør mod Gud. Så hører vi også om en profeti fra kapitel 49 i 1. Mosebog, som handler om en konge, der skal komme ud af Judas slægt, en af stammerne i Israel. Der skal komme en helt særlig konge der og blive konge over hele jorden. Og så det sidste, vi nåede i går, det var at kigge på Jakobs stjerne, som er en profeti fra 4. Mosebog, der handler om, at ud af Jakobs familie, ud af Jakobs slægt, skal der komme en stjerne, en konge, en krigerisk konge, der skal knuse slangens hoved. En profeti, der knytter tæt op på den profeti fra 1. Mosebog kapitel 3. Så er det rigtigt, som Alex også sagde, at det har handlet meget om kongen, profetier om kongen. Og det ved jeg faktisk ikke, om det er en tilfældighed. Der er også andre profetier, som fokuserer på andre, kan man sige, roller eller aspekter af, hvad den her Kristus er, hvad Jesus skal gøre. Han kunne også fokusere på ham som præst eller som profet. Men alligevel er det lidt påfaldende, at nogle af de, for mig at sige, stærkeste profetier, vi har om Jesus, de handler om, at han skal være en konge. Og det kommer det faktisk også til at handle om i dag. Vi skal kigge på noget af på Jesus som konge, og på profetier om Jesus som en konge. Og så er det ikke nødvendigvis lige det, som vi forbinder med det at være en konge i vores tid. Det skal vi prøve at kigge på, hvad var det for en slags konge? Hvad var det, han skulle gøre som konge? Det er det, vi skal være sammen om i aften, i to halvdele. Nu vil vi lige bede sammen, inden vi går i gang. Kære far i himlen, vi siger dig tak af dig en gang, fordi at du har talt til os. Tak for dit ord, som giver os alt det, vi har brug for. Dit ord, som taler sandhed ind i vores liv, som afslører os, bringer os frem i lyset, og som rækker os din tilgivelse. Tak for dit ord, som giver håb til os. Dit ord, som helt tilbage fra 1. Mosebog, hele vejen igennem Bibelen, giver os håb. Vi beder om, at du må lade det vokse i os, også her i aften. Amen. I den her halve time, cirka, vi har nu, inden vi holder en pause, så skal vi kigge på særligt Salomo som en løftet søn. Temaet i går var jo den her løftede søn igennem Mosebøgerne, særligt igennem 1. Mosebog. Og Salomo er på en måde en slags opfyldelse af det her. Han er jo den der kongesøn. Og det bliver ret tydeligt, når man kigger. Nu skal vi prøve at lige bladre et par gange i Dommerbogen. Vi starter med at kigge i Dommerbogen kapitel 17, vers 6. Hvis I sidder med nogen, der ikke lige har en bibel, kan I jo lige se sammen. Men i Dommerbogen kapitel 17, vers 6, står der bare en ganske kort sætning. På den tid var der ingen konge i Israel. Enhver gjorde, hvad han fandt for godt. Det står der her, men det står der
faktisk flere steder her i slutningen af dommerbogen. Det står også i kapitel 18, vers 1. På den tid var der ingen konge i Israel. Og i kapitel 19, vers 1. På den tid var der, hvor der ingen konge var i Israel. Og så til allersidst i dommernes bog. Kapitel 21, vers 25. På den tid var der ingen konge i Israel. Enhver gjorde, hvad han fandt for godt. Så det står sådan her fire gange, sådan inden for ganske kort tid i dommerbogen. Og det fortæller noget om, ja, om dommerbogen, hvad det var, der skete på dommertiden. Det var ren anarki. Folk de gjorde, hvad de fandt for godt, hvad de selv havde lyst til. Der var ikke nogen konge til at sætte skik og orden. Og det fortæller noget om situationen for Israel. Det fortæller noget om, også hvad det var, en konge skulle kunne gøre. Det var en konge, som skulle kunne lede folket. En konge, som skulle kunne lede med sandhed og retfærdighed og gøre det, som var virkelig godt. Ikke bare hvad man nu selv tænkte var godt. Men det var situationen på dommertiden, før at Salomo og før David blev konge og før Saul også. Det er sådan, jeg vil sige, optakten til dommertiden. Og det fortæller også lidt om, hvad det var for nogle forventninger, man havde. Ham, der har siddet og skrevet dommerbogen, han har siddet her med en forventning om, at nu må der være snart komme en konge. Det er den her desperation, der ligesom lyser ud i de her vers. Og der er håb om, kommer der ikke snart den her konge. Og jeg tror sådan set, at det her, det, at vi skal simpelthen læse det her, også lidt i lys af det, vi var sammen om i går. I Mosebøgerne, om den her konge, der skulle komme af Judas slægt. Den her konge, som er blevet lovet helt tilbage til Abraham og Jakob. Det er den her konge, der virkelig er brug for til israelitterne. Og når vi så kommer til, ja, David i hvert fald, så kommer vi til en virkelig god konge. En konge efter Guds hjerte. Og det er også tilfældet for Salomos vedkommende, i hvert fald i begyndelsen af hans liv. Og vi skal prøve at kigge lidt på Salomo, fordi han på en måde han fortæller os noget om, hvad det var for en konge, der var brug for. Han fortæller os noget om, hvor det var, at selv sådan en virkelig, virkelig god konge af Judas slægt ikke kunne slå til, at der skulle en endnu større konge til. Men lad os lige kigge på Salomo. Vi skal begynde i 2. Samuels bog, hvor at David han får en profeti. 2. Samuels bog kapitel 7, hvor David får en profeti. Og på det her tidspunkt i Davids liv, så er han blevet konge, og han har fået erobret Jerusalem, og han har ligesom begyndt at få sådan få skik på tingene. Og så tænker han, en rigtig konge skal bygge et tempel. Det skal man have. Et tempel, hvor Gud kan bo, og så kan så kan han bo der, og jeg kan bygge et tempel ved siden af, eller et stop ved siden af, så kan vi bo der i Jerusalem. Og i starten af kapitel 7, så får han så besked af profeten Nathan, det kan han bare gøre. Men så siger Gud så samme nat til profeten, at det skal han alligevel ikke gøre. David han får ikke lov til at bygge et tempel, fordi han er en krigerisk konge. Han har været for meget i krig, og tempel det er fredens sted. Men så får han også noget mere at vide af profeten Nathan, som han giver videre til David. Og det er nogle af de vers, vi skal læse sammen i 2. Samuels bog, kapitel 7, vers 10-17. Hvor det er Gud, der siger, jeg har givet mit folk Israel et sted at bo, og jeg har plantet det, så det kan bo der uden frygt, og uden at voldsmænd længere skal mishandle det, sådan som de gjorde før, dengang jeg måtte indsætte dommer over mit folk Israel. Jeg har skaffet dig fred for alle dine fjender, og nu forkynder Herren for dig, Herren vil bygge dig et hus. Når dine dage er omme, og du har lagt dig til hvile hos dine fædre, vil jeg lade en af dine efterkommere, eget kød og blod, efterfølge dig,
og jeg vil grundfeste hans kongedømme. Han skal bygge et hus for mit navn, og jeg vil grundfeste hans kongetrone til evig tid. Jeg vil være hans far, og han skal være min søn. Når han forbryder sig, vil jeg tugte ham med menneskestok og menneskeslag, men min trofasthed skal ikke tages fra ham, sådan som jeg tog det fra Saul, ham som jeg fjernede til fordel for dig. Dit hus og dit kongedømme skal stå fast for mit ansigt til evig tid, og din trone skal være grundfæstet til evig tid. Alle disse ord og hele dette syn fortalte Nathan David. Ja, det første, der sådan er værd at lægge mærke til i de her vers, det er det her med huset. Det er jo lidt specielt, når der står i vers 11, nu forkynder Herren for dig. Herren vil bygge dig et hus. Men David, han tænker, nu skal jeg bygge et hus for Gud. Sådan et rigtig, rigtig fint hus, hvor han kan bo, og hele verden kan se, hvor god en konge jeg er, som virkelig kan bygge et flot tempel til Gud. Så siger Gud, nej, jeg skal i stedet bygge et hus til dig. Og det Gud tænker på her, er ikke sådan et almindeligt hus, men bliver brugt som ordspil, fordi Davids hus kan både betyde et meget konkret hus, men Davids hus kan også betyde Davids slægt, eller et konge, en kongeslægt, et kongedynasti. Så det som Gud siger, at du skal ikke bygge et tempel til mig, jeg vil til gengæld give dig et dynasti. Jeg vil sørge for, at din søn bliver konge efter dig. Og det bliver så beskrevet her videre. Dit eget kød og blod skal efterfølge dig, og jeg vil grundfæste hans kongedømme. Og så fortsætter det så, og her er der jo tale om Salomo, i profeti om, kan vi sige, om Salomo, at han skal grundfæste, han skal bygge et hus for mit navn, og jeg vil grundfæste hans kongetrone til evig tid. Og det bliver gentaget flere gange, det her med til evig tid. Og det er det, som gør den her profeti interessant, eller meget interessant og meget vigtig. At på den ene side handler det om Salomo. Det er ham, der skal bygge sådan et hus. Det handler også om, at han bliver sådan modstillet med Saul, ham som mistede det igen. Salomo, han skal ikke miste det igen, ligesom Saul gjorde. Så på en måde handler det om Salomo. Men så står der også det her med til evig tid. Og det er det, vi skal sådan lige holde fast i, når vi også kommer til at dykke lidt mere ned i Salomos kongetid. Det står to gange i vers 16. Dit hus og dit kongedømme skal stå fast for mit ansigt til evig tid. Din trone skal være grundfæstet til evig tid. Og så den sidste ting, vi skal lægge mærke til her, det er, at han skal, det vil simpelthen kalde for Guds søn i vers 14. Jeg vil være hans far, og han skal være min søn. Det er jo ret store ord om en konge, at han skal simpelthen være Guds søn. Og det tror jeg, der ligger flere ting i. I første omgang, så ligger der det i, at kongen, han er simpelthen indsat på Guds vegne. Der er sådan et helt tæt forhold mellem kongen og Gud. Han skal reagere på Guds vegne, og de skal næsten have sådan et far-søn forhold. Så i første gang er det sådan et billede, kan man sige, på, at hvor tæt kongen han skal være på Gud, hvordan han skal reagere på Guds vegne. Og samtidig sidder, når vi sådan har Nye Testamente med, og resten af Bibelen med, så er det jo i sig selv et fantastisk profeti om, også om Jesus, som vitterligt var Guds søn. Ikke bare i sådan et billedligt forstand, men virkelig var Guds søn. Ja, nu skal vi kigge lidt mere på Salomo, mere konkret. Og det gør vi ved at kigge i 1. Kongebog kapitel 3. På det her tidspunkt er David død, og kongemagten er blevet givet videre til sønnen Salomo efter lidt komplikationer. Det var ikke altid, at sådan noget gik lige stille og roligt for sig. Men på det her tidspunkt, så er han blevet konge. Og
så kan vi læse om, hvad det første han gør som konge. Og der er den her forholdsvis kendte tekst om Salomos drøm, som vi skal prøve at læse et par vers fra. Vi læser fra vers 5, hvor der står, i Gibeon viste Herren sig for Salomo i en drøm om natten. Gud sagde, se hvad jeg skal give dig. Og Salomo svarede, du har vist min far, min tjener David, stor godhed, fordi han vandrede for mit ansigt i troskab og retfærdighed og i hjertets oprigtighed imod dig. Denne store troskab har du bevaret ved at give ham en søn, der i dag sidder på hans trone. Nu har du, Herre min Gud, gjort din tjener til konge efter min far David, skønt jeg er ganske ung og uerfaren. Din tjener er midt i det folk, du har udvalgt, som er så stort, at det ikke kan tælles, og så mange, at det ikke kan opregnes. Giv derfor din tjener et lydhørt hjerte, så jeg kan herske over dit folk og skelne mellem godt og ondt. For hvem kan herske over dit folk, som er så stort? Se, det her, vi møder her, det er en konge efter Guds hjerte. Det var sådan, en konge skulle være. En ydmyg konge for det første. Så der står i vers 7, jeg er ganske ung og uerfaren. Og så videre, at det folk, som du udvalgte, er så stort. Så på den ene side, kongen som erkender, jeg er stadig en ung fyr, og jeg skal lede hele det her store folk. Det kan jeg ikke i egen kraft. Men også det, han siger om folket. Han siger ikke, jeg kan ikke reagere over mit folk, men over dit folk. Så det fortæller igen noget om Salomo, hans indstilling som konge, at det var Guds folk, og det var og han var bare indsat som tjener for at herske over det her folk. Det hænger sammen med noget, som vi møder i 5. Mosebog. Og hvis vi lige bladrer tilbage i 5. Mosebog, bare for en kort bemærkning, så har vi nogle vers der i kapitel 17, som handler om, hvad kongen skal gøre. Kongeloven kalder vi 5. Mosebog, kapitel 17, vers 14. Og der står der til at begynde med, at man skal vælge en konge. Man må ikke vælge en konge udefra, men en af sine egne indbyggere, hvor man vælger som konge. Og så står der fra vers 16. Men kongen må ikke anskaffe mange heste. Han må ikke lade folket vende tilbage til Egypten for at skaffe mange heste. Herren har selv sagt til jer, I skal aldrig mere vende tilbage af den vej. Han må heller ikke have mange hustruer, for at hans hjerte ikke skal komme på afveje. Sølv og guld må han ikke samle sig i store mængder. Når han har bestedet sin kongetrone, skal han tage en afskrift af denne lov til eget brug efter levitpræsternes diktat. Den skal ligge hos ham, og han skal læse i den hele sit liv, for at han må lære at frygte Herren sin Gud, og hyggeligt følge denne lovbogs ord og disse love. Han skal ikke hårdmode sig over sine landsmænd eller vige til højre eller til venstre fra befalingen, for at han og hans sønner må regere længe i Israel. Så det er kongelov. Og den er jo ret interessant, fordi ja, det er sådan en helt anden beskrivelse af, hvad en konge skulle være, end man møder nogen som helst andre steder. Det er altså en konge, som ikke måtte importere heste fra Egypten. Det var det sted, man kunne importere heste fra. Gode heste til krigsbrug. Det skulle han ikke gøre. Han skulle heller ikke anskaffe så mange hustruer. Og det hænger nok ikke bare sammen med, at det er noget bøvl i familien at have mange hustruer. Det hænger også sammen med, at det man brugte de her ægteskaber til som konge, det var at lave politiske alliancer rundt omkring. Så hvis man giftede sig med, hvad ved jeg, faraos datter, så kunne man få en alliance med Egyptens farao. Det gjorde Salomo i øvrigt. Det kommer vi tilbage til. Han må heller ikke samle sig sølv og guld i store mængder.
som jo også handler om at ligesom opbygge sin egen magt. Så der er altså tre centrale forbud. Kongen, han skal ikke stole på krigsmagt eller politiske alliancer eller på sin egen rigdom. Han skal derimod være gudfrygtig. Han må ikke være hårdmodig eller arrogant. Han skal være gudfrygtig, og han skal simpelthen læse i Bibelen. Læse i Guds ord. Det er hans opgave. Det er sådan set hans eneste opgave ifølge kongeloven. Det er det, han skal. Og det skal han jo gøre hver dag. Så det er altså en helt anden konge. En konge, som i virkeligheden skal have den her far-søn forhold til Gud. Han er helt tætte forhold til Gud, sådan at han kan vejlede folket i Guds ord, hvad der er rigtigt og forkert. Det er sådan idealet på kongen i det gamle testamente. Og det er lidt interessant også at tænke på, jamen, hvordan forholder Jesus sig til det, når vi taler om, og der er de her profetier om Jesus som konge. Det er lidt en anden form for kongebilledet, vi så får. Det kan vi vende lidt tilbage til. Det var sådan den ene side af Salomo, at han her i sin drøm beder om, om visdom. Han beder ikke om rigdom, han beder ikke om magt, men han beder om visdom, sådan at han kan følge Gud og være Guds tjener. Det vi også møder hos Salomo, den her helt fantastiske konge, eller den her konge, som fik en helt fantastisk start i hvert fald, og til at begynde med var den her løftede søn, den søn, som blev lovet til David, en opfyldelse af de her løfter, ham som overholdt den her kongelov og virkelig levede for at opfylde Guds vilje. Ja, vi møder til sidst i Salomos liv et massivt frafald. Og det kan vi lige prøve at hurtigt kigge igennem. Hvis vi kigger i 1. Kongebog kapitel 10, vers 28. Så står der nemlig, at Salomo han begyndte at importere heste. Der står, Salomos heste blev indført fra Musri og Kue. Kongens handelsfolk købte dem fra Kue. Og så står der, en vogn udførtes fra Egypten for 600 sikkel sølv. Og så videre. Så blev altså udført vogne, hestevogne fra Egypten. Og så det der Musri, der står i vers 28, det kunne godt være Egypten også. Sådan er det i hvert fald i andre oversættelser. Pointen her er jo, at lige præcis det, som han ikke måtte ifølge kongeloven i 5. Mosebog, det er det, han ender med at gøre til sidst i sin regeringstid. Så kan vi også læse i kapitel 11, lige efterfølgende, hvor der står, kong Salomo elskede mange udenlandske kvinder, for uden faraos datter. Og så kommer der ellers bare alle de her kvinder, som han elskede, og måske lige så meget de her politiske alliancer, der fulgte med, den her indflydelse og magt, der fulgte med de her ægteskaber. Og det er lidt interessant, hvis man bare sammenligner vers 11:1 med kapitel 3, vers 3, hvor der står, Salomo elskede Herren. Det er sådan, at Salomos regeringstid indledes med de her ord. Salomo elskede Herren, og han fulgte sin far Davids forordninger. Og så slutter det med, at kong Salomo elskede mange udenlandske kvinder. Og så den sidste ting, der peger på hans forfald, det er den her gigantiske rigdom, han har, som vi kan læse om for eksempel i kapitel 10, vers 14. Vægten af det guld, som på et år blev indført til Salomo, var 666 talenter. Jeg er ikke lige helt
Jeg kan ikke huske sådan præcis, hvor mange kilo det svarer til, men det er rigtig, rigtig meget guld. Og Saver, han bliver helt vildt meget velsignet af Gud, også i form af rigdom. Men vi kan også se, at det fører hans hjerte væk fra Gud, ligesom hustruerne gjorde det, ligesom den her militærmagt, der også gjorde det. Så det er Salomos regeringstid, der begynder virkelig godt og slutter fuldstændig katastrofalt. Og når jeg har valgt at fokusere på Salomos regeringstid, som jo ikke på den måde er en profeti om Jesus, som ellers er vores tema, så er det fordi, at Salomo på en eller anden måde er en sådan en lille mini-udgave af hele Israels historie. Han repræsenterer på en måde hele kongernes historie, hvor det begyndte virkelig godt. David, til dels Salomo, og så de sidste konger, som endte ude i det allerværste frafald fra Gud. Det finder vi hele det her spektrum, hele det her, både det gode og det dårlige, det finder vi i kong Salomos liv. Og det rejser jo så spørgsmålet, og som leder tilbage til profetien i 2. Samuels bog kapitel 7, hvor der står om det her evige kongedømme. Jamen, hvordan skulle det her evige kongedømme finde sted? Hvordan skulle det realiseres? Selv Salomo, som begyndte så godt, og som vi kan se, han bad om Guds visdom, og vi kunne have kigget på flere eksempler også fra hans tid, hvordan han virkelig var vis, hvordan folk kom fra hele verden for at høre om hans visdom, hvordan han kendte forskel på godt og ondt, og virkelig levede tæt på Gud. Jamen, ikke engang det var nok. Heller ikke han kunne bestå et langløb. Heller ikke han kunne være denne her endelige opfyldelse af løftets søn. Det var ikke ham, som fik det her evige kongedømme, som ellers var blevet lovet. Det, der sker sidst i Salomos levetid, det er, at han får at vide, at han godt nok skal få lov at beholde landet, men at det skal tages fra hans søn. Og det var også det, der skete med hans søn. Han mistede langt den største del af landet, og fik kun lov at holde en lille del af Israels land. Og så gik der ellers nogle 100 år, og så forsvandt den her kongeslægt. Og det er den her barske del af Israels historie, som man kan møde igennem Samuels bøger, kongebøgerne, krønikebøgerne, hvor man kan følge de her konger. Nogle var gode, de fleste var dårlige konger, som ikke fulgte Gud, og som ikke levede op til de her løfter om den her særlige konge, der skulle komme ud af Judas slægt og være Jakobs stjerne, være løven af Juda. Der var ingen af dem, der formåede det, fordi der skulle mere til. Så det er simpelthen pointen med Israels historie. Det er simpelthen en pointe, bare i selve den her historiefortælling. Det er ikke en direkte profeti om Jesus, men den danner ligesom baggrund for det, at de her jordiske konger, de her jordiske efterkommere, efter Jakob, efter Abraham, efter Juda, de kunne ikke stå til i det her. De kunne ikke være den konge, der var brug for. Der var brug for noget mere. Der var simpelthen brug for noget mere. En endnu større konge. På en helt anden måde. En, som virkelig var fyldt med Guds ånd, og som kunne blive verdens frelser. Det er det, som kongernes historie, som Israels historie, på sin egen måde, længes efter. Vi så i dommerbogen, så stod der var ikke nogen konge. Der var længst efter en konge. Og i kongebøgerne, så er der lidt af den samme længsel. Jo, det er en konge. Han er bare ikke god nok. Det er ikke den konge, vi har brug for. Vi har brug for en endnu større konge. Det er der, hvor Israels historie slutter. Og i næste halvdel, for nu skal vi tage en pause, men i næste halvdel,
der skal vi kigge på profeterne, som også er en del af Israels historie, og som kigger ind på kongernes historie og ser, hvad er det her for noget? Og de får lov til at profetere om en endnu større konge. Og det skal vi kigge på i næste halvdel.